Hej og velkommen til part 2 Happy Wheels Costume. Shit, go, oh, fuck. Det går lidt stærkt, synes jeg. Det går lidt stærkt, jeg vil have min bil, Hvad sker der, hvorfor tager det min bil? Kom, det er min nok grene af. Shit. Oh, stylet. Wee! I'm winning! Far, hvad skal vi? Vi skal bare på udflugt, Tonika. Hvad var det for en knap, der var der? Det er ikke. Shit, Tonika. Jeg står lige her. Jeg står lige her. Tonika. Tonika. Down. Oh, return. What the fuck? What the shit? Åh, oh, dejligt. Jeg vil prøve igen. No. Shit. Temple 1. Det lyder fedt. Da-dam. Shit, come on, monster. Come on, monster. Oh shit. Da-da-da-da-da-da. What the fuck? What the shit? Oh fish. A computer. Fit. Whoa. Telephone. Det er hårdt,
det er aften, nu bare lige til at sove i stolen. Så lad dig bare være så voldsom, din idiot. Lad det være, at jeg ikke kan få det. Wow, der var ikke rigtig noget. Wow, jeg lader det. Wow. Far, lad det være. Du kan bare lade mig der. Jo, jeg kan, Sønneke. Desværre. Okay, så skal det være sådan. Jeg falder snart af. Nej, du gør, jeg tjek på det. Styr på det. Shit. Økse i træ. Åh, shit. Økse i træ. Du sagde økse i træ, gør. Jo. Sådan, stille og roligt, far, stille og roligt. Hvor stille og roligt, der er til dig, stille og roligt. Bare læg dig til at sove, Sonja. Jeg skal nok vække dig ned hjemme. Økse i træ. Hvad sagde du? Økse i træ. Jeg ved det, Sønneke. Vi skal over en flod nu. Åh, shit! Jeg bliver nødt til at klare den alene nu. Jeg er bange. Det er koldt. Yes! Nå, jeg tror, det bliver den sidste. Jeg tager en gang Champion 1 igen. Fail. Nå, vi ses derude. Hej.